I de brydende 20'ere var der en del kulturelle ændringer. Kvinderne begyndte at slå sig løs i korte kjoler og klippe håret kort. Det var også her, at kvinderne fik stemmeret. Der kom industriel vækst, jazz, dansede restauranter og statsradiofonien, Danmarks Radio i dag, blev en del af hverdagen i de brydende 20'ere. I 1919 blev det i kongressen vedtaget, at kvinderne i USA fik lov til at stemme. Og det blev endelig godkendt i 1920. Den spanske syge var en usædvanlig dødbringende influenzaepidemi, der varede fra januar 1918 til december 1920. Omkring 500 mennesker blev smittet, og den dræbte omkring 50-100 millioner mennesker, hvilket er omkring 3-5% af verdens befolkning. 1919 til 1920 var præget af flere økonomiske fremgang, men i 1921-23 fik den europæiske økonomi en alvorlig skade som følge af krigen, hvilket virkelig slog igennem i en række lande. Påskekrisen var en dansk politisk krise, der opstod i slutningen af marts 1920. Denne krise blev udløst af uenighed om det sønderjyske grænsespørgsmål mellem den socialdemokratiske støttede radikale regering, den borgerlige opposition i Folketinget og kong Christian X på den anden. Locarno-traktaten var en traktat, som involverede 5 lande: Storbritannien, Italien, Tyskland, Frankrig og Belgien. Traktatens forhandlinger blev drøftet og forhandlet i Locarno i Schweiz i 1925. De 5 lande i Locarno-traktaten besluttede sig for, at Ringlandet skulle være en demilitariseret zone. Hovedformålet med traktaten var at få et bedre formål mellem Tyskland og Frankrig, så Tyskland kunne blive optaget i Folkeforbundet, hvilket var en organisation lavet som en del af Versailles-traktaten. Locarno-traktaten blev set som et vigtigt skridt mod fred mellem fjenderne fra 1. verdenskrig. Men i 1936 brød Hitler både traktaten og meldte sig ud af Folkeforbundet samme år. 1925 var året, hvor Nellie Taylor Ross blev valgt til at være den første kvindelige guvernør i en USA-stat nogensinde. Det, at en kvinde fik så meget magt, revolutionerede verden dengang, og hun er stadig den dag i dag den eneste kvinde til nogensinde at være guvernør i Wyoming. Krakket på Wall Street går i dag for at være den dybeste krise, verdensøkonomien nogensinde har oplevet. På overfladen så det ud, som om den amerikanske samfunds økonomi gik fantastisk. Men i dag vågnede aktieejerne til verdens største børsmarked i New York op til et tab på mange milliarder dollars. Allerede kl. 11 om formiddagen havde aktierne faldet med 9 milliarder dollars i værdi. De 6 banker besluttede sig for at slå deres værdi sammen for at redde markedet. Tuborgfondet blev stiftet af Tuborgs Bryggeri i 1931. Det blev dannet for at støtte foreninger og projekter, der dyrker fællesskabet og er åbne for nye muligheder og for at bringe folk sammen.